Kom lige, Basse. Du skal lige se. Nej, ikke når der er Brøndby! Nej, så kom. Det er væk. Det er væk. Så kom. Det er en lille hilsen fra... Her er en lille hilsen fra nogle venner, står der. Ej, hvem må det er? Hvem er det? Hej Mikkel, håber det går godt over i USA. Alt god bedring. Jeg håber, det kommer til at se kamp mod Chelsea. Vi skal gøre alt, hvad vi kan for at gå videre alligevel. FCK-spillere? Det kører. Hej Mikkel, jeg er fra FCK af. Jeg håber det bedste for dig. Nej. Jeg håber, jeg går ud med dig. Hej Mikkel, jeg er ked af at høre med din sygdom. Vi ønsker dig alt det bedste herovre ved FCK og håber det bedste for dig i fremtiden. Get better soon, mate. I hope you can come to Parken and see some games from us. Hej Mikkel, jeg ønsker dig alt bedring over i USA og det er stort. Hvor er det? Det er hjemme fra Danmark af. Det er alle FCK-spillerne. Hej Mikkel, rigtig god bedring med det der ikke så godt lige nu, men husk nu, FCK er altid blevet en Brøndby. I hope you feel better and come back and Og vi kommer tilbage til os i FCK. Parken. Meu nome é Claudemir. Tô passando pra te deixar um abraço muito carinhoso. Hej Mikkel, jeg hører du er i USA i øjeblikket. Jeg synes, jeg er ikke held og lykke med behandlingen derovre, og jeg er sikker på, at det bliver ret godt. Jeg skal bare tro på det. Men hvor ved I det? Hej Mikkel, Oscar Vante fra SC. Håber, du får en god bedring. Vi vil gerne se dig i parken igen. Klokken er står for dig, men vi vil gerne have dig i parken igen. Komme til lidt fodbold. Så have det godt, god bedring, og håber alting bliver fint for dig. Professionelt. Det er smålmand. Jeg er altså lidt dårlig, og jeg håber, at vi arbejder hurtigt, og det kan komme til parken og se os spille snart igen. Hej Mikkel. Jeg håber, du har det godt. Det er en lille hilsen fra anlægget ude på Frederiksberg fra FC København. Vi hører lidt om, at du er en stor FCK-fan, og det er vi selvfølgelig glade for at høre. Og i forhold til din onkel, så er det vel også ret nok at være FCK-fan i forhold til at være Brøndby-fan. Det sagde han. Det er da bedre at være FCK-fan. Og herfra, så håber vi, at vi kan gøre det lidt bedre i de kommende kampe, end det vi leverede mod Chelsea. Hej Mikkel, det her er Pierre i FC København. Jeg ønsker dig en god bedring og håber, du bliver bedre. Vi kører. Hej Mikkel, jeg hedder Per Vind. Jeg er målmandstræner og holdleder i en rigtig god klub, som du kender, der hedder FC København. Vi er jo de bedste her i Danmark, det ved du. Håber, du har det godt over i USA. Håber, at de forklarer dig for brugt med det skrækkelige sygdom, du har. Og så kan du altid, det ved du, provere lidt over for onkel Martin, fordi han er jo Brøndby, og det er jo sådan lidt nederen. FCK, det er jo mere med thumbs up. Ha' det godt, min ven. Hej. Hvornår er det sket? Det var lige mens vi var derhjemme. Så en, der hedder ham Mark, vi snakkede med, han har været ude og filme, og ude på parken, eller ude der, hvor FCK spiller, eller træner. Og så Er det ikke har lige haft et lille billede med af dig, så de lige kunne se, hvem det var. Desværre så var Grønkær, han var der ikke. Han var skadet lige præcis der, så han var ikke ude at træne, desværre. Men ham kender vi jo ikke. Ham har du set, jo. Ja. Nu har vi snakket om, er det flot. Er det ikke sejt? Og ved du hvad? Det ligger på YouTube, sådan så det kan lægges ud på Facebook, så alle kan se det, hvis de gerne vil se det. Det skal bare derud. Altså er det hele verden? Ja, hele verden. hele verden kan se det. Og vi har også en lille ekstra ting Hvad? til dig og din søster. Her kommer også lige og henter den. Både en gave til lille søster og en gave til storebror. Hun skal sige tak til Mark, når han kommer hjem. Det var sødt af ham. De er blevet lidt krøllet i Du flyveren. stod ikke derude med din Brøndby-trøje. Og Emilie, Nej, hvad er det? Hvad er det? Og hvis den kommer tror jeg, så smider jeg den lige med det samme. Nej, med autografer. Alle sammen. Nej, hvor er det stærkt. Og så en lille grøn her. Nej, hvor er det herligt. Wow. har du lige set den her? Skal vi holde den oppe her? Det er nogle gode. Har du lige set her? Og alle autograferne var på. Nej.
hvor fedt. Og så Vil man være rundt og kigge, eller kigge? Vildt, også ned. Du er jo en sjov. Ej, hvad får du, Skulle jeg fandme ikke. Ej, for et prinsesseskørt. Nej, hvor er det fint. Hvor er det dejligt. Tak. Ja. Velbekomme. Overraskende. fedt, mand. Ej, det var hyggeligt. Ja, Man er helt rørt til tårer her. Ja. det er godt nok. Og Martin, han er lige ved at græde. Det var også en meget, meget flot gave. Ja, det var det altså. Kan du også huske at sige tak, prinsesse? Se her, skal der mere ned i her? Ja, det er fedt. Godt. Det var godt nok en stor overraskelse. Ja, det er der helt sikkert. Og en god en at skaffe. Ja. Så er der grønt Det er der bare for Han sagde det selv, om man ikke skulle tage kameraet med ud der, så perfekt. Lad os gøre det. Rigtig god idé. Og så da han fortalte, at han havde været derude, så fik man jo helt god ud, og da man så det, man blev helt rørt til tårer, ikke? Altså, det var virkelig, ja. Hvad er det der? Hvorfor de to? Tusind tak, gave, Mark. Det var godt nok super sejt, og med alle de spillere og med videofilm der. Det har godt nok været et stort arbejde, så den er vi meget, meget glade for. Der var flere af os, der havde tårer i øjnene, så det skal du have tusind tak for. Så det kan være, at vi en dag kan finde, hvor vi kan komme med ud og se FCK træne. Der siger Martin, når du nogle gange er ude at gøre, eller endnu bedre, vi måske kan se en kamp sammen en dag inde i parken. Det håber vi. Jeg skal i hvert fald have tusind tak for det, Mark.